En skurk forsøger at stjæle julemandens gaver. Han vil nemlig selv være julemand. Men det er endnu ikke lykkedes for ham at finde ud af, hvor julemanden bor, fordi Rosa, hans datter, og julemandslærlingen Fritz Erik hjælper julemanden. Julemanden er flyttet, men skurken har ikke opgivet at få fat i gaverne. Han har udtænkt en snedig plan. Falsk brandalarm. Ild i julemandens rensdyr for at få julemanden til at røbe sit opholdssted. Men planen mislykkedes. Julemanden bliver nervøs og flytter til et nyt sted i Kolding. Ved under 10 graders frost bruger nisserne ørevarmer. De laves af hår fra rensdyr eller lodden næsehorn. Det var nok godt, at jeg fik lov til at lave mig en kop kaffe. Føj for pokker, hvem har du brygget det sprøjt? Ja. Jeg må nu se, at jeg får lært mig det med kaffen. Kom nu ud, julemand. Den står perfekt nu. Da. Kom nu, julemand. Kom nu, julemand. Styrer du igen? Se nu, hvad du har gjort! Undskyld, far. Man skulle næsten tro, du gjorde det med vilje! Au! Au! Nu så jeg ikke, hvor han kom fra! Jeg skal nu nok finde ud af, hvor han gemmer de gaver. Da. Julemanden har ondt i maven. Nu har jeg det. Jeg skal nok narre den julemand. Det er sædvanligt. Ja. Værsgo. Hvad er det der los, Rosa? Det er min far igen. Han er ude på ny der. Vi må advare jule. Hvem? Ja, altså julemanden. Nej. Hvad med lidt juleglæde, hva'? For noget? Jamen, jeg har fået noget helt nyt her. Jeg har fået nogle juleglaspiller, og vi har både en light og en medium og en ultra udgave. Ja, ultra plus og den med vinger, de kommer først næste uge. Det er da noget nyt, hva'? Ja. Sådan tror jeg faktisk godt, jeg kunne bruge. Men det skal være ultra. Dem her. Pølsemand, vi skal åbne bare på regningen. Kom så, Rosa. Ja, den præcis. Hej. Rosa! Hvor er julemanden henne? Hold nu op for det regn. Det er alle hele heldige handkæppe. Jamen, god dag, kære julemand. Du ser godt nok ud til at have ondt i maven, da. Det har jeg også. Hele den heldige handkat. Skal jeg så ikke undersøge dig? Hvorfor i alverden har du konsultation her midt på gaden, så? Jamen, det er i anledning af julen. Så gør vi et ekstra reklamefremstød. Jo. Men sæt dig nu ned, og lad mig undersøge dig. Du ser godt nok syg ud. Tror du, det er slemt, doktor?
Skal jeg sige min ærlige mening, eller skal jeg skåne dig? Du skal sige din ærlige mening. Altså, hvis ikke jeg fejler noget. Nå, lad os nu se. Åben mund. Ja, ræk tungen ud og sige ah. Nervebanen er i orden. Men så må vi hellere få taget dit blodtryk. Kom her, Mark. Hvad så, har de haft noget prøv med hovedet for nylig? Nej. Hvad med øjne og ører? Og julegaverne, hvad med dem? Hvor er de henne? Jamen dog. Min mave har det straks meget bedre nu. Det må være de her nymodens behandlingsmetoder. Tak for hjælpen, doktor. Jamen, ved alle julegaver glade børn, er han det? Jamen, så må vi jo flytte gaverne igen. Skal jeg så hjælpe nogen, mand? Nej, du skal øve dig i at passe børn. Hvor er nu det rådhus, det ligger? Det ligger i den retning. Vi ses. Hej hej. Det er ikke noget at tale om. Du må lære at passe på dig selv, for så bliver jeg jo nødt til at gøre det. Ups. Klokken er mange, jeg er nødt til at... Jeg skal over børn og rødhuset, de bliver lærlinger i. Rosa. Næste afsnit i dramaet omkring julemandens gaver vises på fredag kl. 17 på Axeltorv i Kolding og genudsendes her på TV Trekanten den 24. december om formiddagen. Vil du deltage i denne uges konkurrence i Hvor gemte julemanden sine gaver? Så husk at aflevere eller sende din besvarelse med navn og adresse til Kolding Turistbureau, Axeltorv 6000 Kolding, mærket julekonkurrence senest på onsdag. Vil du deltage i den afsluttende konkurrence i, hvor gemte julemanden sine gaver, så bliver du nødt til at se historien på Axeltorv i Kolding fredag den 23. december kl. 17, da besvarelserne skal afleveres, inden programmet bliver vist her på TV Trekanten.